Jeg er evigt nysgerrig på, hvad der venter om på den anden side af horisonten, lidt længere nede af floden, eller når jeg lærer noget nyt. Jeg har prøvet at være for komfortabel. Jeg har prøvet at stå stille og ikke udvikle mig. Jeg gik i stå og synede hen, og det er ikke godt for mennesker. De mennesker, som forbliver nysgerrige på verden og hvad den har at tilbyde, lever som regel længere og har et bedre liv. Min nysgerrighed på verden omkring mig er ikke kun bundet op på de store floder, de høje bjerge og de store ødemarker. Men i høj grad også de hjemlige eventyr og hvad hverdagen herhjemme kan byde på. Igennem mine foredrag fortæller jeg om vigtigheden i at holde sig i gang og forblive nysgerrig på verden. Jeg tager publikum med ud på de højeste bjerge, de længste floder og de største ødemarker. Men jeg tager også folk med på den jyske bjergekspedition og en aften som nybegynder til banko i en dansk idrætshal. Gå ind på min hjemmeside kimbolarsen.dk og læs mere og book mig til et foredrag i jeres skole, forening eller virksomhed.